der skreg efter mad, efter bøg med løg, syltetøj eller tit pandekager på fad. Men der var hjertebanken, og jeg savnede ved tanken, nu skulle maden have sig en tørn. Jeg tænkte på at spise, og jeg tænkte på at drikke, da jeg åbnede køleskabsdøren. Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have nu, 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 sig det nu. Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have nu? Nu, nu, jeg vil vide det nu. Lad mig lige den her. Så når jeg siger hot, siger I dog. Hot, dog, hot, hot. Diggity dog. Når jeg siger maca, siger I rolli. Maca, rolli. Maca, rolli. Når jeg siger pizza, siger I slice. Pizza, slice. Pizza, slice. Når jeg siger kylling, skriger I ris. Kylling med ris og bagefter is. Hvad skal vi have? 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 Nu, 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 nu. Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Nu, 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 sig det nu. Når jeg siger kakao, siger I med. Kakao? Med. Kakao? Med. Når jeg siger æble, siger I juice. Æble. Juice. Æble. Juice. Når jeg siger gulerod, siger I stave. Gulerod.